Så har vi Sebastian her, giver den gas i Thailand. Og en af de stærke med konger. Det her, det er for vildt. Vi fanger fisk hele tiden lige nu. Og det er hårdt i 30 graders varme, 35 graders varme, skal I så sige. Sebastian i napper lokomotiv der. Det er ikke de største fisk, vi har fanget hernede, men der er mange. Og det er sjovt. Og søen ligger i Korat. Og det er anden fisk. Sebastians anden fisk nu her. Det er inden for små 20 minutter har vi fanget 5 fisk på land. Sebastian er 13 år gammel. Jeg synes klarer det ret godt det her. Altså, kan du mærke det? Mine hænder. Er det fedt at fiske i Thailand? Ja. Mine hænder gør ondt. Gør dine hænder ondt allerede? Fingrene kun. Det er simpelthen ligesom at få et tog på det her, når man fanger dem. Nej, nu ser man ned igen. Det er sjovt, mærke. Du skal have den ind i hullet her, Sebastian. Nej, du skal ikke trække den der er en pind. Ja, så træk den derhen. Træk den ind der. Så kan jeg bare ikke komme ud med nettet. Der kommer med kongen der. Udfordringen er lidt, at der ikke er nogen modhager på krogene. Sådan, mand. Det var sgu dagens største, det der. Indtil videre. En små 10-15 kilo i hvert fald. Hvad så? Kan det mærkes? Ja. Hvad?